Okay, nu Korkild kommer tilbage. Hej alle sammen og velkommen til en ny video. I dag skal jeg lave en video med Frederik K.E.H. Og vi skal lave en bade. Hvad så, bitches? Motherfuckers. Er han ikke sej? Ja, jeg må så lægge ned i bioen til Ja. min kanal. Ja. Men skal vi sgu da bare se at komme derned? Ja. Hej alle sammen, nu er vi tilbage. Vi skal op ned i det her fucking kolde vand. Snyder du, Frederik? Nej, det gør jeg ikke. Okay, nu skal vi i vandet! Okay, klar. 3, 2, 1. Så tager Kild, vi vil med at holde den oppe. Hej! Så er vi nede. Ja! Mega Og Frederik er lige bag med mig. Ja, jeg er lige her. Hej! Så, okay, alle sammen, nu skal vi til at lave konkurrencen. Så, here we go! Slå derud og tilbage igen. Og se, hvor lang tid det tager. Og Torkel han tæller. 3, 2, 1. Okay, nu skal Torkel ud og svømme. Han er som en vandhund. Lad os se, hvordan han gør det. Han gør det mega godt. Han gør det. Han gør det. He's doing it. Han gør det. Se, hvor langt han har svømmet. Bare tilbage, Torkel. Nu Korkild kommer tilbage. Som I kan se. Sig hej, Torkild. Okay. Nu slutter vi konkurrencen her og nu. Om 3, 2, 1. Hej! Hvis jeg får 20 subs, så laver jeg en 20 subs special.